Rejserne sammen og vink op til den her video. I dagens video bliver det en taste test igen. Jeg ved godt, jeg gjorde en taste test i onsdags. Men det er fordi, da jeg kom hjem fra skolen, og det var fredag, der havde min mor så købt den her hvide prime, som er nogen, en af de nyeste, der lige er kommet. Jeg ved ikke, hvornår det kom, måske for en måned siden. Den havde hun så købt i Netto, tror jeg det var, til 20 kroner. Så de faktisk blev sat ned. Nu ved jeg ikke, om de koster 25 andre steder, men ja. Men sagde hun, at den købte hun til mig, så jeg kunne smage den. Så ja, hun kommer en taste test op igen. Men jo, det går, fordi her det er jo bare noget at drikke, og det er selvfølgelig prime. Og ja, når man køber prime, skal det smages på en video. Eller det gør de fleste i hvert fald. Det er jo en trend. Men den her, den er ret spændt på. Den er også virkelig flot, det er sådan space-agtigt. Der står også, nu skal jeg lige, Metasoon. Nå, Moon. Undskyld. Metamoon. Altså sådan noget rumagtigt, det kan man også se. Og så står der herom bagved, at det er med frugtsæk smag. Det var sådan, det hed. Frugtsæk. Hvilken det lyder faktisk ret lækkert og spændende. Men ja, den skal vi smage på i dagens video. Og ja, det var bare mig i dag, fordi jeg tror min kusine, som jeg enten ellers har smagt de andres prime med, undtagen de ice pop, der har smagt det med dem, men jeg tror min kusine har smagt den. Tror jeg, jeg ved det ikke. Det gælder bare. Så vi smager den igen i dag. Og det bliver nok også en kortere video, fordi der kun er én, vi skal smage. Men ja, jeg håber, det går. Jeg tænker bare, at vi er start. Og jeg skal nok rate den til sidst. Og den har været i køleskabet siden fredag, og jeg har næsten lige rystet den. Jeg ved ikke, om det gør det bedre, men jeg har bare hørt nogen sige, at den er svær åben. Og det dufter sådan af, hvad hedder det? Sådan noget sick. Ja, det er selvfølgelig sick, men sådan virkelig sødt super sick. Har sådan en vindkendt duft. Virkelig, det dufter så meget, der er virkelig meget sukker i. Meget sødt godt derinde i. Det kan jeg ikke kæse. Der er citron i. Selvfølgelig gør det lidt surt, desværre. Jeg kan ikke noget med sukker. Nå, det er også i meget. Yes. Det er også i hvert fald godt, jeg også prøver. Jeg håber ikke på, at den har det sådan en mærkelig eftersmag, som man af de andre har haft lidt videre. Men så er der vis ved mig, hvor det smager lidt syntetisk. Desværre. Det gør det også lidt dårligt, fordi min yndlings indtil videre er et lyserød. Man har jeg heroppe også. Og så min nummer 2 nok, den på den der med bobbær. Men må se, om han har den over her til dem, måske. Den har jo den der syntetiske smag som de andre. Men den er ikke sådan dårlig. Okay, jeg kan selvfølgelig ikke huske, hvordan den lyserøde smag, men den var sødere. Det er det dårlige ved, at man smager dem her sådan, så lang tid efter hinanden. Man kan ikke huske, hvordan de andre smager. Og så undrer man sig på min tvivl om, hvad for en, der egentlig var det bedste. Jeg kan ikke tyde, om den her den er bedre end den lyserøde nu. Nej. Jeg kan ikke huske, hvordan den lyserøde smag, andet end jeg synes, den var sødere end de andre. Men den er den også sød. Men om den er bedre, det kan jeg ikke svare på. Men altså den er i hvert fald, den er fandme bedre end de andre fire jeg har smagt. Altså Ice Pop og den blå og den grønne og den røde. Så den er i hvert fald på en anden plads. Men jeg ved ikke om den er bedre end den lyserøde. Jeg ved ikke helt hvad jeg skal give den sådan 6, 7 cirka deromkring. 6 måske. Den har også et citronsmag i eftersmagen. Det er ikke noget, man skal drikke meget af, kan jeg sige. Men den er heller ikke sådan dårlig, så man ikke har lyst til at drikke den. Men ja.
Nu er den hvide prime her. Har I fået smagt den her endnu? Selvom at den nærmest er kommet på en måned, eller en cirka en måned siden, tror jeg det er. Men jeg har den kan købes i Binka, og så kan den så åbenbart også købes i Netto, og jeg kan købe andre steder, hvis I vil sende prøve den. Og så når den er drikket op, så er man nok det, at det kommer min mor, fordi jeg får nok ikke drikke den, men så drikker jeg den på kort tid, nej ikke kort tid, på lang tid, det er det, vil sige. Men når den er drukket op, så kommer den, hvis det er op til min vine vaskesamling, som det snart bliver, eller snart er bøven, hedder det. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har de flaske stående, måske. Panter jeg dem, når jeg skal få de hjemme fra. Ja, måske behandler jeg de primeflaskerne med mine to. Flasker der. Ja, de to. De kommer måske i bordet, måske pantet, men primene de er jo særlige på en måde. Bagne er jo, at jeg ikke har andet flaskerne, men jeg gider ikke drikke de andre fire en gang til. Eller, ja, fire en gang til. For at få dem til pynt, fordi så skal godt smage hende ikke. Og det var spin af 20 kroner bare for at næsten, eller ikke for 20 kroner for ikke at drikke dem, men have dem også som pynt. Men ja, nu er der kommet, hvor mange frames er det snart til Danmark? 6. Så ja, og jeg har set, der er mange flere som er endnu, så jeg er spændt på, hvornår der kommer flere. Jeg gad mig at finde til den gen af. Den har jeg hørt der med vandmelonen, tror jeg. Ja, i hvert fald når den stiger. Der er i hvert fald en eller en med vandmelonen, tror jeg. Den gad jeg godt smage, når den kommer til Danmark. Nå, men det var den her prime, som jeg nok vil give 6-7 deromkring. Jeg ved ikke helt. Og den er nogenlunde, så ja. I må gerne skrive nogle kommentarer, om I har smagt den her, eller om I vil smage den. Og hvad I synes om den, hvis I har smagt den. Og ellers, så hvis du kunne give videoen og godt give de her testtest, især med Prime, så må jeg gerne smide videoen et like, det gør mig rigtig glad. Men du må også gerne, meget gerne, støtte mig med at gå ned op her til min kanal, det gør mig rigtig glad, og det gør så nu meget nemmere at finde videoer og se dem en af de første. Og du kan lige få trøde, og det gratis abonnere, så hvorfor ikke gøre det? Ellers så ses vi i på en ny video. På onsdag håber på, at I har haft en rigtig god weekend, og jeg håber på, at I har det godt. I sidder med en skurpæn og snakker pænt. Og så håber jeg på, at I får fortsat en god dag, og I har haft en god dag. Og ellers, så tusind tak til jer, som jakker, kommenterer og finder med, ser mit video med den samme på jagt op. Det er jeg virkelig taknemmelig for, og jeg nyder hver eneste kommentar, jeg får, og jæs hver eneste kommentar osv. Og jeg nyder at sidde og filme og redigere og dele det med jer og se, hvordan I reagerer på det. Men ja, vi ses på onsdag. Også god dag, ønsker højt. Hej hej, I det bedste. Ønsker jeg virkelig højt. Hej hej.